Freak Show on The Voice. Det er Peter. Er det biavleren? Det er det. Ja, det er Bæremester Møjdal her. Nu er det sgu på tide, du får kaldt din bier tilbage. Hvem er det, siger du? Ja, det er Bæremesteren her. Du skal ikke tro, at du bare kan sende din bier herover og spise mine kager. Jeg gider ikke have dine bier mere. Nu må du få gjort noget ved det. Tag nu lige og his derned. Hvor fanden er du bagermester hen? I Odder! I Odder. Jeg har kraftedeme med ingen bier i Odder. Jeg skal have de bier ud af min forretning nu! Jeg har ingen bier i Odder, siger jeg. Der er fyldt med bier her i min forretning, og de kommer sgu derovre for dig. Gud ej, det er vipse. Tror du ikke, jeg kan kende forskel på en vips og en bi? Ikke så hissig du er. Ved du hvad, en vips siger og en bi siger ikke? Altså, der er jo forskel. Hvad fanden bilder du dig ind her og skab dig for? Fordi jeg ikke gider have dine bier i min forretning. Kunderne flygter, når de ser bagerjomfruerne med deres hævede ansigter. De har jo betændte pistik over det hele. Hallo. Ja, hvad tror du, levetidskontrollen siger? Hvordan ved du, det er mine bier? Der er mange, der har bier i Odder. Nå, du siger, du ikke har nogen bier før. Nu har du pludselig bier i Odder alligevel, hva'? Jeg siger, der er mange biavlere, der har bier i Odder. Du er da skrubt tosset, mand. Ved du hvad, jeg skal have penge for svie og smerte. Ja. Ja, vi må jo kunne tale om det. Jamen, jeg skal lige have dit navn. Hvem er du? Ole Møjdal. Og du har... Ved du hvad, allerede nu, ikke også? Og du har... Hvad jeg har? Du har Jeg har bukserne på, kan jeg love dig. Og allerede nu, der skylder du mig 1100 kroner og 25 øre. Du er fuld, mand. Fuld? Ja. Du skylder mig 1100 kroner og 25 øre. Regn med, at jeg sender en... Det er Peter. Ja, du skal jo ikke lægge på, når vi lige er ved at tale. Jamen, det ved jeg ikke. Altså, den gang ævl her, den giver ikke... Det giver simpelthen ikke stor model til. Jamen, det er jo dine bier. Nej. Jo. Mine bier. Det siger de. Hvem siger det? Det siger bierne. Indtil du betaler det skyldige beløb, så dræber jeg en bi hver halve time. Jamen, bare, værsgo. Og vi starter med dig. Bare på. Hvor stor er du nu, hva'? Lortebi. Bare klø på. Ved du hvad? Ja. Mine kager har fået, at dine lede bier har de fået en ubehagelig bismag, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og jeg er meget vred. Nu kommer du og henter de bier. Jamen, det gør jeg ikke. 1100 kroner og 25 øre per dag er du oppe på nu. Ja, dem kan du hæde selv. Der kommer en regning. Jamen, det er i orden. Send du bare en regning. Det gør jeg også. Det kan du være læst på. Farvel. Sådan en biavler. The Freak Show on The